Hvad så sammen, og velkommen til endnu en fodboldvideo her på Kanal. Altså sammen med... Skal du nu skal du den af. Ja, der var den! Banter! I hvert fald så skal vi have lavet en fodboldvideo, og det er altså ingen intet ringer end en one-on-one skill challenge. Det egentlig går ud på, det er, at der er en målmand, en er altså målmand, den ene er altså en forsvarsspiller, så er der en, der holder kamera, og så er der en, der skal prøve at komme udenom forsvaren ved egentlig bare at lave en masse skills, så man kan fx lave jeg kan ikke finde nogen skills. Men altså, man kan bare lave alt muligt for at komme forbi, og så kan man bare score. Og der er ikke nogen rigtig nogen vinder. Det ene handler egentlig bare om at lave en masse fede skills. Basically, der er fire tabere. Fire tabere? Ah. Så er det fixed. Banter. Så ja. Vi skal komme igen. Men røg den der igennem benene? Wow. Jeg har optaget 1 minut og 10 sekunder af din karriere allerede ødelagt. Oh, be drag back. I believe I can fly. 2000 years later. Humiliation. That was epic. That was epic. And you fail. Meanwhile.
automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes. What the save! Got more class than most of them, ran with the best of them. Forgave the less of them and blazed at the rest of them. Let's fucking go. Well, det var det for den her football challenge video. Man kan råde ikke og så vi kan se, så er JK helt smart. Men men hvis I ikke vidste, så har vi faktisk lavet football challenge på alle vores andres kanal. Så der er selvfølgelig, som altid, hvis jeg husker det, link til dem ned i beskrivelsen. Så gå ned og se videoerne, gå ned og smid et like, sig hej fra kravsfyrene af. Ellers er det ikke at sige, andet at sige end tusind tak fordi. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster-ass nigga plays his cards right. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Kør for. Nå, jeg gør det. Skal du med det? Ja.